Karina tager. Ja. Hvordan er det at gå på Nordborg Slot Efterskole? Jo, til tider kan det være ganske hårdt. Der er så mange lektier. Og lærerne er så vanskelige. Det er simpelthen bare ikke gå på. Jeg kender godt følelsen. Til tider kan der også være slåskampe. Så der er en, der er død der og alt muligt. Andreas kæmpede ellers så hårdt. Han kæmpede en brav kamp. Jeg har mistet 5 i dag, så det er bare ikke til at holde. Fortæl om, hvordan du føler, at der er blevet spillet 4 ud i dag. Hvad det er, du har vist her. Det er jo også spild af lightergas simpelthen. I dag er den 5. marts. Det var ligesom 8 dåser, ikke? Altså, prøv at tænke, hvor mange lighter, der kunne fyldes op på det. Ja. Det var sådan set det rigtige at smide mod. Det var det. Vi skulle væk. Vi tager lige et blik ud på hverdagslivet. Hej, hverdagsmennesker på NSE. Sig hej til, vi optager en film her. Chiller I? Chiller I? Peace out? Eller noget? Ja, det er der, vi snakker til spørgsmål. Hvor bliver vi filmer? Vi filmer igen tilbage. Goddag. Goddag. Jeg vil lige sige, hvad synes du om maden her på Nordborg Slot? Det må være lort. Det må være lort. Hvad har vi ellers af hverdagsliv? Søren! Søren! Ud igen! Søren, ud igen! Ud igen! Søren! Søren! Fed svin. Fuck dig, Søren. Kom herop. Kom herop, vi laver herop, Søren. Søren, vi laver en film. Vi følger dig. Vi følger Søren op ad trappen. Det er en spurt. Et maraton. Og Stina er lige bag ham. Stina overhaler. Skynd dig, Stina, løb! Det bliver en kamp for livet. Men sådan. Jeg havde Hej, Søren. Hej. Hvordan er det at gå her på Nordborg Slot? Ja, jeg var godt sådan lidt kysset. Hvad med dig, Stina? Hvordan er det at gå her på Nordborg Slot? Det kommer ind på Arthur. Stina, hvordan er det? Det er okay. Sådan en rigtig chiller. Ej, Prøv at give mig. Ja. Fitness i hovedet på mig. Ej, bare tag en ordentlig. Giv mig en. Det smager godt her. Men jeg kan godt lige få en mere. Vil du lige se ned på posen her? Det æder med Milla Chris, det der. Hej Milla, du er nu i fjernsynet. Skulle du have en, eller Det hvad? er simpelthen bare OK, lakrids. Jeg skulle ikke kan lide lakrids. Stina overvejer. Hun siger, hvad hun siger. Hun tager. Hun putter byttet i munden, og så videre det. Nej, nu. Den store. Nej, jeg så lakridsen falde. Ja. Lena. Lena, du er i fjernsynet. Smuk. Be beautiful. Er det godt? Jeg kan ikke lide lakrids, det er derfor jeg Lena tager en lakrids. Hun spiser den. Hun tykker den. det er lækkert. Og den ser bare rigtig dejlig ud. Der sneer! Meget skør. Det er god lakrids, det der. Jeg har da en smule mere. Jeg har ikke gjort noget med det, jeg var bare... Nå, hvis du ikke vil have det, så... Nu er... Jeg var ved at tage det! Så tag det igen. Har den ordentlig en i stedet for den der? Lena, hvorfor vildler du dig hen i mørket? Ej, det er gode. Dem har de også gode. Skal det? Har du sagt? Ej, skal... Nej, jeg har ikke hævet penge endnu. Hvad er det? Videre? Ej, det ikke... Kan du ikke gøre det andre steder end i... Du filmer mig stadig, altså. Ej, det er... Ej, ikke i dag. Jo, så vil jeg gerne med. Vi takker for filmen. Farvel. Kun var. Farvel, Lena. Og fint og brød. Farvel, Lone. Det var mig, der snakkede hele tiden.